Kai Hougaard, hvad er din baggrund? Min baggrund, jamen, den er jo i tidernes morgen, jamen, der var jeg professionel soldat. Så blev jeg udlært slagter, og så blev jeg udlært inden for computer. Og så har jeg jo lavet alt muligt andet ud over det. Jeg har haft min egen virksomhed, det har jeg haft i snart 30 år. Og inden for den alternative verden, som nu er det, vi er her for, jamen, det er cirka for 12 år siden, jamen der skete der noget helt specielt med mig. Og det var, jeg dyrker en speciel form for kampkunst. Og der kom der simpelthen en, ja, hvad skal man kalde det, en åbenbaring eller et eller andet. Der skete i hvert fald noget, så jeg ændrede fuldstændig mit liv. Tidligere var jeg elite-golfspiller, spillede hver eneste dag. Det stoppede jeg med fra den ene dag til den anden. Hvad var det, der skete for dig? Jamen det var, nu den her specielle form for kampkunst, jamen det er, hvor man står på nogle bestemte steder på kroppen, og så skulle man fjerne smerten derfra. Og da jeg gjorde det første gang, så skete der simpelthen noget. Og så vidste jeg, at det var det, jeg skulle gøre. Jeg skulle simpelthen begynde at hele, som det hedder. Du skriver, at den 21. december 2012, ja, der sker der noget helt særligt. Ja, der er der et energiskifte på kloden. Det vil sige, at vi kommer op på en anden frekvens. Der er selvfølgelig mange folk, de omtaler det som en ny begyndelse, eller jeg synes bare, at det er den letteste måde at vise det på, det er, at der sker rigtig, rigtig mange ting. Så hvis vi tidligere, altså før den dato, 21.12.2012, hvis vi nu siger, at vi var på det, der hed niveau 3, så normalt vil man gå op på niveau 4, men det er sådan set ikke det, der er sket. Vi er kommet op på niveau 5, så derfor sker der ufattelig mange ting. Og lige nøjagtigt på det tidspunkt, det vidste jeg så ikke med det samme, men nu handler det her jo om at lære at leve af energi. Så lige nøjagtigt på det tidspunkt, der skete der noget inde i os alle sammen. Der fik vi gjort et center klar inde i hovedet og i hjernen, der kan styre energi. Det blev gjort klar. Ikke aktiveret, men det blev gjort klar. Den første uge i januar 2013 stoppede jeg spontant med at spise. Og da der var gået en 3 ugers tid, fandt jeg ud af, hvad det var, at det egentlig hvad det hele handlede om. Og det var, at jeg skulle lære andre at kunne det her. Så jeg lavede simpelthen en mentaltræningsmeditation, der aktiverer det center op i hjernen. Hvorfor stoppede du med at spise? Havde du fået noget at vide, om du skulle stoppe med at spise? Nej, det følte jeg bare, at jeg skulle gøre, og så gjorde jeg det. Uden, altså, jeg anede ingenting. Jeg havde selvfølgelig hørt om sun-gazing tidligere, og jeg havde også set nogle film, hvor der var nogen, der munke og sådan noget, der ikke behøvede at spise og sådan noget. Men det var sådan set det eneste, jeg sådan kendte til. Kan man tale om, at du har fået et særligt kald? Du sagde der, at det var sådan om, at der var nogen, der havde talt til dig eller givet dig. Nej, overhovedet ikke. Nej, det er mere. Nu inden for den her alternative verden, jamen der er der så mange begreber, der er så mange ting. Nu prøver jeg altid at gøre tingene så simpelt som muligt. Så jeg siger altid til alle dem, der spørger, hvis det er, at de spørger, så siger jeg, at jeg har bare haft kontakt med mit højere selv, og ikke med nogen. Jeg har ikke fået noget at vide af nogen. Det er mit højere selv, der ved det her. Så det er det, jeg er i kontakt med. Det der med et særligt lem i panden, du taler om, et center inde i, lige bag ved frontallappen over i venstre side, lige lidt ind fra midten, og så et stykke ned. Nu har jeg jo ikke de fuldstændige medicinske betegnelser for, hvor det lige er, men jeg kan pege det ud. Det må du gerne gøre. Hvor sidder ja, men det sidder i venstre side, lige her, ja. Sådan et stykke nede, der sidder centret. Okay. Og det har du fået en særlig evne til at åbne? Til at aktivere? Ja, fordi det er blevet Hvordan har du fået det? Ja, fra mit højere selv. Altså jeg ved bare, at det kan du bare? Ja. Okay. Fordi man kunne godt
Kai, du går konkurs med dit sidste firma nogle måneder før, at du får den her pludselige evne. Det kan man jo godt undre sig over, om der var en eller anden form for sammenhæng i. Altså, hvis du stod uden, hvis dit selskab var gået ned, skulle du have noget nyt at lave. Ja, men nu havde jeg jo sådan, jeg oprettede jo så et andet selskab, der egentlig overtog de gamle ting. Så det overtog og lavede egentlig nøjagtigt det samme, som det tidligere selskab gjorde. Det er computervirksomhed. Computervirksomhed og køber salg af biler og sådan noget også, var der ikke noget med det? Jamen, det gik så ikke konkurs på det. Nå, altså, jamen, det er egentlig ikke... Du er gået konkurs nogle gange, er du ikke det? Eller? Jo, ja. Det er. Nå, jeg mener bare, at det var... Man kunne godt... Ja, jamen det kan man, hvis man vil se negativt på det, ja. Så kan man selvfølgelig sagtens lægge det ind i det. Ja. Helt klart. Ja. Det kan man. Men det vil du afvise. Det her handlede ikke om nej, at tjene penge. Overhovedet ikke. Det gør det ikke. Men selvom du har fået den her pludselige evne, så tager du penge for dine ydelser. Det bliver jo nødt til. Altså, her hvor vi står her, jamen det koster penge. Alt koster penge. Det her er jo blevet konfronteret med rigtig mange gange af de her alternative mennesker, der synes, at når jeg har fået noget til menneskeheden, jamen så skal jeg også bare give det gratis. Jamen jeg kan jo ikke leve gratis. Hvis jeg kunne få det her gratis, det sted som jeg har, fint, så vil jeg da hjertens gerne gøre det. Det har jeg sgu ingen problemer. Men jeg skal jo betale en husleje, ligesom alle de andre skal. Så derfor skal der være en energiudveksling. Giver dit firma overskud nu? Nej, det gør det sådan set ikke. Men er det i vækst? Det er i vækst, ja. Men ikke på grund af det her. Nej. Det er på grund af, at der hele tiden kommer nye klienter. Altså, det her med at leve af energi, jamen det er en ganske lille brøkdel af, hvad det er, vi egentlig laver her. Hvor mange vil du tro, at du sådan har haft igennem dit center her til foredrag og kurser og hvad der mange tusind. Mange tusind. Ja. Der er mange tusind, der er kommet her. Ja. Og dem har du lært at kunne leve nej. Uden? Nej, overhovedet ikke. Nej. Altså her på centret, der er vores primære formål, det er at hjælpe folk. Lige snart at lægeverdenen giver op. Så er der mange, der kommer hertil. Der er selvfølgelig også mange, der ikke har lægeverdenen. De kommer til os, ellers selvfølgelig til andre steder. Og det er det mund til mund. Det er det, der giver reklamen. Og det er det, vi lever af. Men hvor mange vil du anslå, at du har været med til at prøve at inspirere til at leve af lys, om man så at sige? Jamen der har jeg jo nok været med til at prøve at inspirere mange, fordi vi er jo ude på helsemesser og sådan noget, hvor jeg holder foredrag om det. Vi har temaaftener her på stedet, hvor jeg også taler om det. Så det kan da sagtens være tusinder. Fordi vi er på messer, når vi er på messer, er det jo i flere dage i træk. Så der taler vi med rigtig mange mennesker. Så det er forhåbentlig mange tusind. Og din tese er jo altså, at man kan spise, at mennesket kan leve, ikke spise, mennesket kan leve uden at spise. Eller energi uden at spise. Ja. Gælder det også dig selv? Ja da. Du spiser ikke? Jeg spiser selvfølgelig stadigvæk noget, fordi jeg er ikke klar til at lægge det på hylden. Kan du definere, hvad det er, du spiser, og hvornår du spiser? Jeg spiser som regel om aftenen. Og nu kan jeg tage i går, jamen der fik jeg en pose popcorn. Og så tror jeg fik en espresso. Som jeg siger til alle mine foredrag, jamen det her det handler ikke om at stoppe med at spise. Det her det handler om at spise, når vi har lyst til at spise. Og spise lige nøjagtigt, hvad vi gerne vil spise. Det er jo det, der er det vigtigste. Fordi det er det, der kan sætte os fri. Men i en interview, som ligger på nettet, der siger du, at du stoppede med at spise i 2013. Ja, det er jeg også. Det er jo så løgn. Nej. Jamen, det kommer an på, hvordan du definerer. Der stoppede jeg med at spise spontant i 2013, i januar måned. Men jeg siger til alle foredrag, og jeg står heller ikke og siger, at jeg ikke spiser. Det gør jeg. Jeg spiser meget, meget lidt. Hvis du siger, at du i 2013 stoppede med at spise, kan du så forstå, hvis folk opfatter det som værende, at nu lever du uden mad og drik? Det kan jeg ikke. Nej, fordi Men du har jo selv sagt det på din hjemmeside. Ja. Men lige snart at folk kommer i kontakt her med os, eller med nogle af de foredrag, som vi holder, så siger vi også, at jeg spiser. Det siger jeg åbenlyst, og det siger jeg til alle, og det vil jeg slet ikke fornægte. Men hvorfor har du så information på din hjemmeside, som er misvisende? Det kommer an på, om man tager det ud af en kontekst. Fordi at jeg siger, at jeg stoppede spontant med at spise i januar måned,
Og det varede i 3 uger, og der fandt jeg ud af, hvad det var, jeg skulle. Er der ting, du ikke spiser i dag? Ja. Hvad spiser du ikke? Oksekød spiser jeg ikke. Jamen, der er rigtig mange ting, fordi det siger mig ikke ret meget mere. Kunne du finde på at spise en bøf og drikke et glas vin? Ja, glas vin, det vil jeg gerne have. Også en bøf? Helst ikke. Men det kunne godt. Fordi jeg får det dårligt af det. Okay, men jeg spørger dig, fordi at jeg var lige forbi, jeg havde lidt tid i går aftes i Aarhus, og så gik jeg forbi en lokal grillbar og viste billeder. Der kendte de dig godt. De sagde, du kommer relativt tit derned, så du går på grillbaren og får en pølse og en hamburger og hvad der det er meget hvad kan du bedst lide nede på grillbaren? Så skal det være en hotdogs med i svøb. En hotdog i svøb, det er en lækker bisk. Ja, den er sgu god. Bageren kendte dig også godt hernede. Ja, du selvfølgelig gør det. Meget franskbrød og sådan noget, sagde de. Nej, det er sandt ikke. Hvad køber du hos bageren? Jamen, der køber jeg noget til min kone, hun elsker sådan noget, og nu er det ikke ved bageren, nu er det over ved Lidl. Ja. Og der køber jeg sådan nogle, hvad hedder de, sådan nogle æblehalvøjer. Lækre æblekager. Et eller andet. Du kan godt lide mad. Jamen, prøv at høre, jeg er uddannet slagter, jeg er rigtig god til at lave mad. Ja. Men jeg vil også sige, og det håber jeg ikke, du tager forkert, fordi vi kan alle sammen godt bruge at tale en lille smule nogle gange, men du er jo ikke en lille mand. Nej, det skal jeg heller ikke være. Nej. Men kan det så ikke undre dig forkert sagt, hvordan har du det så med, at nogle af dem, der følger dine råd, vejer det rene ingenting af skin og ben? Jeg har talt med dem. Ja. Jeg ved ganske udmærket, hvad du talte med. Jamen, der er nogen. Nu, al kontrol bliver fjernet fra dig, lige snart du går i gang med alt det her. Så hvis du er bange for at tabe dig, så taber du dig. Og hvis du rigtig gerne vil tabe dig, så taber du dig ikke. Det skal jeg igen. Hvis du er bange for at tabe dig... Hvis man er bange for at tabe sig, der er jo nogen, de er slanke, så de vil helst ikke tabe sig. Der er måske mange, der har problemer tidligere med spiseforstyrrelser, så de bliver jo helt vildt bange, hvis de begynder at tabe sig. Hvis man er bange for det, så taber du dig. Fordi hjernen går simpelthen ind og sørger for, at du ikke har kontrollen. Hvis du er overvægtig og gerne vil tabe dig, så taber du det stort set ikke. Og så er det ligegyldigt, om du drikker vand i 3 uger eller i en måned. Du ligner ikke en mand, der på den måde spiser meget lidt. Du ligner en mand, der spiser ganske normalt. Ja. Vil du også sige, at du gør det? Nej, det gør jeg absolut ikke. Jeg har i hvert fald sat mit madforbrug 98% ned. 98%? Ja. Og mit væskeforbrug er måske sat 99,8% ned. Det var godt nok voldsomt. Ja. Så det vil sige hvad? At hvor mange glas vand drikker du om ugen? Nu drikker jeg ikke vand. Jeg drikker måske vin. Vin? Eller champagne. Vin og champagne? Ja, nu er det så museerne vin, ikke? Champagne er for alt for dyrt. Ja, nej. Men med bobler i. Ja. Og hvad drikker du med det? Jeg får måske en 5-6 glas. Og en hotdog? Nej, det er ikke tit. Den dame, vi begge to ved, jeg talte med, hun vejer 34 kilo. Ja. Hun kom til dig, der var meget omkring 38 kilo, og du lovede, at du kunne hjælpe hende med at tage på vægt. Ja. Det modsatte er sket. Nu er der sket rigtig meget, fordi hun har en sygdom, der gør, at hun har et stort problem med at tage på. Men hun har sådan set, nu talte jeg med hende her den anden dag, og der siger hun, Kai, hvis det ikke havde været for dig, så havde jeg været død. Man kunne også vente om at sige, at hun vejede 38 kilo, nu vejer hun 34 kilo. Ja. Lægevidenskaben siger, at det er livsfarligt at veje 34 kilo. Ja, men de siger så mange ting. Du anerkender ikke, at det er livsfarligt at veje 34 kilo? Selvfølgelig er det særligt, det er måske uhensigtsmæssigt, specielt nu når vi bor her, hvor det er koldt. Men lægevidenskaben ved jo ingenting om det her, så dem skal man i hvert fald slet ikke spørge. De ved ikke noget om kropslige funktioner? Nej, de ved i hvert fald ikke noget om at leve af energi. Den her dame, da jeg talte med hende, fordi jeg blev bekymret for hende, der sagde jeg, vil du ikke nok prøve at også gå til en læge, og lige få et råd, om du eventuelt skulle gå af den her idé om, at hun kunne blive tykkere af ikke at spise noget. Ja. Og da vi så kontaktede hende igen, så havde hun sikkert talt med dig, for hun ville i hvert fald ikke tale med os mere. Ja. Har du det ikke skidt med, at du giver en råd, som ifølge lægevidenskaben er i livsfare? Nej. Vil du tage ansvar for det, hvis det skulle vise ulykken var ude, og hun altså nu kan jeg jo ikke bestemme, hvornår folk de skal dø, og hvornår de ikke skal dø.
Men du har vel en særlig position overfor hende, det gav hun klart udtryk for. Hun lyttede til dig. Ja, det gør hun da også. Og vi er jo i kontakt med alle vores kursister. Alle dem, der har taget det her, selvom det er flere år siden, jamen, så har vi løbende kontakt med dem, for at høre, hvordan og hvorledes det går. Fordi vi er jo lige så interesseret som alle andre i, at det nu går, som vi nu har sagt, det går. Jeg spurgte hende faktisk, hvad der ville kunne få hende til at ændre holdning til dig. Fordi jeg sagde, du kan jo ikke være sikker på, at Kai Hovgaard er det, han siger, han er. Og det hun sagde, det var, hvis han sad og spiste bøffer og drak rødvin, så ville det er i hvert fald løgn, fordi det ved hun. Nej, jeg spiser ikke bøffer, men drikke rødvin, det ved hun i hvert fald, jeg gør. Men det sagde hun til mig. Hvis han sidder og spiser bøffer og drikker rødvin, så vil jeg blive meget skuffet. Jamen, så bliver hun skuffet. Altså, hun har fået at vide, at man skal gøre det, man gerne vil. Hun har på din foranledning holdt 4 uger, hvor hun hverken spiste eller drak stort set. Knap nok, ja. Og hun fik det meget skidt af det. Hun rensede rigtig meget ud. Helt klart. Hun vejede 38 kilo og kom til at veje 34 kilo. Ja, men du hænger der rigtig i de der 4 kilo. Nu skal man jo tænke på, at der ligger jo også noget i maven. Der ligger jo en masse mad og alt muligt. Så når man renser ud, jamen så tømmer du din mavesæk for indhold. Imens hun lå og sultede sig selv på din foranledning, mens hun lå og sultede sig selv på din foranledning, der sad du og drak rødvin og var måske nede på grillbaren og få en hotdog. Det var jeg ikke på det tidspunkt. Det er du sikker på? Helt sikker. Okay, interessant. Lad os prøve at kigge på, jeg kan godt tænke mig lige den her med faktisk. Rolf Dorset, kender du ham? Nej. Det går du ikke. Rolf Dorset, han er en mand, der har skrevet om at leve lys. Ja. Interessant bog, du kan læse den. Rolf Dorset, han har skrevet den her bog, før du kom ind i den der idé om at leve lys. Ja. Og han ved en del om det. Han tager afstand fra dine metoder. Ja. Han siger ovenikøbet, at du måske er farlig. Det kan da godt ske. Jeg er i hvert fald farlig over for medicinalindustrien, helt klart. Men han er ikke fra medicinalindustrien? Nej, det ved jeg godt. Når du kender ham? Han er jo journalist, ja. Når du kendte ham godt. Så det var løgn, da du sagde, at du ikke kendte ham? Nej. Nu lægger du jo ordene i munden af mig. Jeg spurgte dig lige før, om du kendte ham. Så jeg kender ham heller ikke. Nå, på den måde. Du kender ham ikke personligt, du vidste godt, hvem han var. Ja. Så du lavede et lille ordspil. Nej, det gør du jo hele tiden. Okay. Lad os bare kigge på din hjemmeside, Kai Hovgaard. Ja. På din hjemmeside, der står der, at du tilbyder lysernæringskurser for børn. Ja. Hvad går det ud på? De får den her initiering, som man aktiverer. Jeg aktiverer centret, så får de en initiering. Det er en slags healing. Og så er centret aktiveret, og de er fuldt kørende. Selvfølgelig beder man jo ikke børn om at skal en vanddiæt igennem, men nu kan de spise eller lade være. Men børn skal jo have mad og drikke for at vokse, og for at blive sunde voksne mennesker. Det er i hvert fald det, vi altid har fået at vide. Men du ved noget andet? Eller ja, jeg er åbenbart lidt klogere end andre. Det er du helt sikkert. I hvert fald ifølge det, du selv siger, fordi lægevidenskaben vil jo være dybt uenig med dig. Ja, de synes jo, at jeg er rappende sindssyg. Ja, men du mener altså, at med din guidance, der kan børn lade være med at spise og drikke? Det kan de, ja. Har du nogle børn nu, der er som du har behandlet på den her måde? Og har positive erfaringer med? Ja, selvfølgelig. Så du har behandlet børn og fået deres forældre overbevist om, at jeg har ikke overbevist nogen forældre om noget som helst. Du har fortalt til forældrene, så kunne de tage en beslutning. De har jo taget den beslutning, som er deres beslutning. Ja. Og hvad de gør, og de har bedt mig om at gøre det, og så gør jeg det. Ja. Må jeg lige læse højt fra noget, du selv har skrevet her? Det handler om det med børn og børn, der kan få, som du selv siger, få 100% åbnet for deres energicenter i hjernen og leve lys. Mange forældre siger, du har svært ved at forstå det, og så prøver du at fortælle dem om, hvor udviklet deres børn er. Og så læser jeg højt. Jeg guider også forældrene i, hvordan de med deres nye viden og forståelse kan hjælpe deres børn, i stedet for at modarbejde børnenes natur og ligefrem lave overgreb på dem. Ja. Hvad mener du med at lave overgreb på dem? Jamen altså, det her det er jo i forhold til, at børnene de er meget sensitive. Det er i forhold til ADHD og ADD. Og de børn her, alle de børn er ekstremt veludviklede og meget, meget, meget intelligente. Og de overgreb, som voksne gør, jamen det er jo, hvis at de vil bestemme over børnene, og så tager de fat i børnene. Det er et overgreb.
Og det kan alle de her voksne godt se, når jeg fortæller dem, hvad det egentlig er, at der er galt. Og så laver de egentlig overgreb på dem. Bare det, at de tager ved det. Man kunne også vente om og sige, at det er dig, Kai Hougaard. Er det ikke dig, der laver overgreb på børn ved at forhindre, ved at anbefale, at de ikke spiser og drikker? Og det anbefaler jeg slet ikke. Det gør du? Nej, det gør jeg så. Det jeg gør, det er, at jeg laver det her, så de selv kan vælge, om de vil det ene eller det andet. Vi ser jo i dag flere og flere, der bliver født, hvor de ikke behøver at spise. De er født med det. De er født med det. Så det kan altså godt lade sig gøre. Børn, der er født til ikke at spise. Ja. Så der går folk rundt i Aarhus og Skanderborg og København og Vejle, som ikke behøver at spise. Ja. Og det kan du borge for. Ja, fordi jeg har haft en af dem her på klinikken. Du har haft en af dem her på klinikken? Ja, der er kommet ind. Spiser vedkommende ikke i dag? Eller? Nu, da vedkommende kom til mig første gang, der var han 1 år gammel. Mm-hmm. Det som jeg fortæller forældrene, fordi de er meget, meget, meget bekymrede. Fordi at han spiste stort set næsten ingenting. Sådan her mælk i en sutteflaske. Det var det, han fik om dagen. Og mere fik han ikke. Lige snart han fik mere, så kastede han op. Så mærker jeg på ham og mærker, at det her energicenter, det er fuldstændig aktivt og kørende. Og jeg siger til forældrene, jamen, lad ham nu bare selv bede om at få noget mad. Meget, meget, meget intelligent ung dreng. Han kunne forstå alt, hvad der blev sagt. Han kom her for, jeg tror, et halvt års tid siden, kom han ind på klinikken igen. Der var han 2,5 år. Der lignede han simpelthen en sådan en afrikanerdreng med stor mave, meget, meget forkert ernæret. Og vi kan jo kun hjælpe med at give nogle råd og ved at give noget homeopatisk medicin, så vi kan få alle de afgiftninger ud, eller alle de giftstoffer ud af hans krop. Og det kan vi jo kun hjælpe ham med. Men det ender jo nok med, at han dør, fordi han får noget at spise. Ja. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad du mener. Nej. Du mener, at hvis han bare lader være med at spise, den her dreng, som du selv siger, at vi har en afrikanermave, så han bare kunne lade være med at spise, så vil han overleve. Jamen det er der jo ingen, der siger til ham, at han skal. Fordi lige snart han bliver tjekket, han er blevet undersøgt i alle den tid, han har levet, der er han blevet undersøgt på kryds og på tværs over på Skejby sygehus, der ligger i en spytklat herfra. Hvad? Og de siger, at jamen, han skal jo selvfølgelig have noget, og de vil finde ud af, hvad der er galt med ham. Der er ikke noget galt med ham. Hvad er det mest basale, når et barn bliver født i verden? Hvad gør det som noget af det første, det kan komme til? Jamen, det er, at den gør opmærksom på, hvis det er sulten. Ja, det søger sin mors bryst, fordi at et barn skal have noget at spise og drikke. Det siger jeg heller ikke. Er børn i stand til at... det bliver de mere og mere i hvert fald. Børn er i stand til ikke at få den mad og drikke, som vi mener, de skal have, for at kunne blive store børn og voksne på et tidspunkt. I hvert fald flere og flere bliver i hvert fald født på den måde, og der er flere og flere børn, der bliver født, hvor de eksempelvis kun vil spise frugt. De vil ikke spise alt muligt andet. Så de er meget, meget selektive. Det kunne ikke have noget at gøre med forældrene måske? Nej. Forældrene har ingen indflydelse på børnene? Nej, overhovedet ikke, fordi forældrene kan slet ikke. Altså, det er dem, der kommer. Jeg har jo mange forældre, der kommer her med deres børn, og de har problemer. Og det er jo børnene, der vil, og det er børnene, der ikke giver sig. Det er børnene, der ikke vil have mad? Ja, eller i hvert fald måske kun have en bestemt slags mad. Er det overgreb på børn, hvis de ikke får mad og drikke? Det kommer an på, om de selv vælger det. Og du mener, at børn frivilligt selv vælger ikke at spise og drikke? Ja, selvfølgelig. Du siger jo selv, det første børn, de har lært, det er at bede om mad, hvis de er sultne. Så hvorfor skulle de lige pludselig så lade være med at bede om mad, hvis de er sultne? Måske fordi de var syge. Nogle gange, når folk er syge, så er man ikke så sulten, eller har ikke lyst til at spise. Sådan er der i hvert fald rigtig tit, at det er. Men det kunne jo også være det modsatte. Lad os prøve at bevæge os videre fra børnene. Der står på din hjemmeside, at man ikke skal bekymre sig om vitaminer, mineraler, enzymer, proteiner, hormoner osv. Ja. Fordi kroppen selv passer alt det, man skal bruge selv, det man skal gøre. Vi har talt med en læge, der siger, at det simpelthen ikke passer. Det er noget vås. Ja. Tager lægevidenskaben fejl?
Selvfølgelig gør den det. Det gør den. Altså, det er jo det eneste, jeg kan sige, fordi han udtaler sig om noget, han absolut intet ved om. Men det gør du. Han har studeret det her. Jamen, det er da ligegyldigt, hvad han har studeret. Han har ikke studeret og det. Du med en slagter- og bilhandlerbaggrund. Du har Nu handler jeg jo ikke med biler. Du har fået et særligt kald, som du ikke kan forklare mig, hvor du kommer fra, og pludselig ved du, hvad folk har brug for, ikke har brug for børn og voksne. Ja, det er jo helt vildt. Ja, det er helt vildt. Og det har du ikke fået nogen steder fra. Det var bare dig selv, der fik kontakt med noget indre i dig selv. Ja, eller noget højere, lad os kalde det det. Helt klart. Det har vi alle sammen har jo en stemme. Måske ikke vores ego, fordi et ego, det har jeg slet ikke noget af. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Du har ikke noget ego? Nej, det har jeg ikke. Tror du, at du har en særlig betydning for mange af de folk, du har med at gøre? Det virker på mig som om, at du er en eller anden form for, hvad kalder man det, en guru for folk. Er du en slags guru? Det prøver jeg absolut ikke at være. Tror du, de opfatter dig sådan? Det siger jeg til dem, at de ikke skal. Fordi at de skal tage ansvar for dem selv, og det er dem, der skal tage deres valg. Det er ikke mig. Om jeg ved, hvad der er rigtigt eller forkert, det er jo ikke det, der er vigtigt. Det er, hvad der føles rigtigt for den person. Men du siger jo til mig, at du ved, hvad der er rigtigt. Jamen, det har jo ikke noget med sagen at gøre. Det har vel noget med sagen at gøre, fordi folk lytter til dig? Nej, fordi jeg fortæller aldrig, hvad de skal. Aldrig. Nej. Jeg fortæller, hvad de kan gøre, og jeg åbner deres horisont, sådan at de selv kan vælge. Lad os vende tilbage til det med sygdom, fordi det synes jeg er et interessant perspektiv. Rigtig interessant. Du behandler mange folk, der er syge, som jeg har forstået det. Blandt andet på din hjemmeside, der ligger der 2 videoer af en ung kvinde, som har diabetes 1. Ja. Hun går igennem behandling hos dig. Er hun blevet grøn? Ikke helt. Ikke helt? Nej. Hvordan skal det forstås? Det er blevet bedre. Det er blevet bedre? Ja. Så insulin tager hun ikke så meget af. Nej. Men altså, det vil da hellere bringe nogen frem, der er blevet kureret. Lad os snakke om dem lidt. Jeg kunne godt tænke mig lige blive hende her, fordi vi kunne forstå, at det var meningen, der skulle laves en opfølger på de her videoer med hende. Ja. Men den kom ikke. Nej, ikke endnu i hvert fald. Nej. Og det er jo simpelthen fordi, at hun renser rigtig, rigtig meget ud. Og hendes organer kan simpelthen ikke tåle at rense så meget ud, så derfor har vi lavet et andet forløb til hende, sådan at hun kan rense ud rent fysisk, før at hun begynder at trappe meget ud af sin mad. Vil du mene, at du kan kurere diabetes? Det må jeg jo ikke sige, at jeg kan. Men mener du kan? Fordi det er jo helt tydeligt, at det er det, hun regner med, der skal ske. Ja, selvfølgelig. Fordi der kommer jo en ubalance. Nu hedder det så bare diabetes. Den kommer jo af en årsag. Men kan diabetes kureres? Det kan det da sagtens. Diabetes 1 kan godt kureres. Det kan det sagtens kureres. Kan du være med til at gøre det? Ja, nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger. Der er jo noget, der hedder en kvaksalverlov, og det må jeg jo ikke stå og sige, at jeg kan alt muligt. Så jeg kan i hvert fald hjælpe folk til, at de selv kan få det væk. Du kan hjælpe folk til, at de selv kan få det væk. Med andre ord kan du være med til indirekte i hvert fald at kurere diabetes 1. Ja, men det skal man igen passe på, hvad det er, man siger. Men vi har i hvert fald kursister, der er blevet frikendt for diabetes 1. Og det er jo noget, de har gjort. Det er jo ikke noget, jeg har gjort. Diabetes 1 er jo ellers en sygdom, der betegnes som værende en sygdom, der ikke kan kureres så ja, som den må være. Helt sikkert. Det er der jo rigtig mange andre sygdomme, der også er, men der også kan... Er der andre sygdomme, du kan kurere, eller være med til eller hjælpe, være med til at give nogle oplysninger, så at folk kan kurere sig selv? Ja da, helt klart. Kunne man få nogen på banen? Jamen, kræft eksempelvis. Kræft? Ja da. Okay. Det er da så simpelt, som det kan være. Og der udkommer en bog snart, så den kan jeg jo lige reklamere lidt for. Ja. Og også om ADHD, fordi det kan man heller ikke kurere. Det er egentlig en varig skade, der er, siger man i hvert fald. Men det er jo så nogle af dem, der rykker hårdt, sklerose. Sklerose? Ja. Nogle voldsomme sygdomme, og dem kan du med... Dem ved jeg en del om, ja. Og dem kan du være med til at få kureret? Ved at folk selv gør noget, ja. Det er ikke mig, der kurerer dem. Der står på din hjemmeside, at flere har fået kureret diabetes ved at leve lys. Ja. Hvad er din dokumentation? Kan vi se den? Det kunne være interessant at se. Jamen, så skal de jo have deres læge til, fordi det er deres læge, der har sagt det. Så skal han jo skrive det, og så kan vi jo selvfølgelig sagtens finde dokumentation.
Autorisationsloven. Ja. Kender du til den? Ja, jeg kender lidt til det. Okay. Den lyder blandt andet. Det er strafbart for personer uden autorisation som læge, at betegne sig som læge, eller på anden måde vække forestillinger om. Ja. Altså også at ligesom give udtryk for, at man kan være en læge. Det er endvidere strafbart at udsætte nogens helbred for påviselig fare. Men er det ikke lige præcis det, du gør, Kai Aagaard? Nej, overhovedet ikke. Du beder syge mennesker om at holde op med at spise og drikke. Nej, det er ikke. Selvfølgelig der er jo mange, der kommer hertil, fordi det er det eneste, de kan gøre. De er jo blevet opgivet af alle. Så er det jo klart, så vil de gå ud og så sige, jamen, hvor kan der ske noget? Er det noget, jeg tror på? Der er jo rigtig mange, der går og har ventet på et eller andet, som de egentlig ikke ved, hvad er. Lige snart de ser os, eller ser mig, så ved de, hvad det er, at de har gået og ventet på. Det kan jeg jo ikke gøre for. Men hvis du slår dig op som værende en mand med særlige evner, der kan åbne centre i folks hjerne og aktivere det, og dermed gøre, at folk kan leve på en ny måde og leve uden mad og drikke, og du får syge mennesker, nogle af dem kronisk syge, nogle af dem måske ligefrem dødeligt syge mennesker, til at komme hen, og du rådgiver dem om ikke at spise og drikke. Er det så forsvarligt? Ja, selvfølgelig er det forsvarligt, men det er jo ikke alle, der... Det har du det godt med. Ja, selvfølgelig, fordi jeg hjælper dem jo. Du hjælper den kvinde på 34 kilo, jeg har talt med, som lå i en sofa og ikke var i stand til at bevæge sig næsten, som ikke kan gå på gaden, fordi hun er bange for, at hun skal dreje om. Hun vejede 38 kilo, før hun kom til dig, nu vejer hun 34 kilo. Ja. Hende hjælper du. Det siger hun i hvert fald selv. Kunne det ikke være fordi, at du har en særlig manipulerende magt over hende? Nej, jeg prøver at gøre det så simpelt som muligt, og jeg prøver absolut ikke at manipulere nogen som helst. Gør det ikke indtryk på dig, hvis hun efter at have talt med mig, vender tilbage til dig for at få råd og følger dit råd igen, på trods af, at jeg advarede hende om, at lægevidenskaben er bange for hende? Jo, det er da klart, at lægevidenskaben er bange, fordi de kan jo ikke forstå noget af det her. For alle læger er dumme. Nej, det siger jeg ikke, det er dig, der siger det. For lægevidenskaben tager fejl. Lægevidenskaben, hvad de laver. De prøver at tale om noget, 100 års lægevidenskab er umuligt. Kun 100 år. Eller 1.500 år, lad os nu være flinke og så sige 1.500 år. Ja. Altså nu har jeg også en baggrund inden for kinesisk medicin, og den er altså mange tusind år gammel. Aha. Og man har kunnet leve af energi i mange tusind år. Det er bare via en teknik. Men det har man kunnet. Men det vil man heller ikke se. Det er så sådan, at nu har jeg kontaktet, jeg har højst sandsynligt set den film, der var inde på vores hjemmeside. Ja. Og der er der en neurolog, og ham skal jeg ned og testes ved i Indien. Og der bliver testresultaterne, de kommer jo ud offentligt, når det er, at jeg kommer hjem derfra. Det kunne være, at vi skulle invitere dig på et tidspunkt til at gøre det, hvor vi er der, i stedet for, at det er nogle indiske læger, fordi der var jo en australsk dame, du tror godt, du ved, hvad jeg mener. Ja. Hun hedder, ja, hvad er det, hun hedder? Ja, Mosin. Jasmina, eller sådan noget. Ja. Den australske dame, guruen, dronningen af det her felt, Nej, det vil jeg så ikke sige, fordi jo, over alle de her teknikker og alle det andet, det her det er jo noget helt andet. Okay, men hun gik jo med ind på et australsk tv-hold, og de afslørede, at hun var en løgner. Ja. Og fint nok. Ja. Det var da dumt af hende. Hun skulle ikke have gjort det. Hvad? Hun skulle ikke have lavet sig afsløre. Nej, hun skulle da lade være med at sige, at hun kan, hvis det er, hun ikke kan. Ja. Men hun var jo ligesom kapaciteten. Jeg tror, hun var en af dem, der sådan var med til at få det særlige kald, åbenbart, som gjorde, at den kur, man tager, hvor man i en hel uge ikke må drikke og jamen, det er jo noget helt andet. For det er dig til at tænke? Om hvad? Jamen, om den er god nok, eller om det er noget, man ligesom har bildt sig ind? Nej. Prøv at høre. Hvis det er, at vi nu tager en tur ud i ørkenen, ikke? Og du ved, at du skal have noget at drikke, men jeg har åbenbart overbevist mig selv om, at det behøver jeg så ikke. Du ligger efter en dag, så gisper du efter vand. Jeg sidder egentlig bare og nyder solen. Efter en uge, eller bare efter 2-3 dage, så ligger du og død. Jeg nyder sgu stadigvæk solen. Hvis det bare er min overbevisning, der gør, at jeg kan det, hvem er så dummest? Der er ikke nogen af os, der har prøvet at ligge i ørkenen, så det er jo din påstand, at det vil være sådan. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi kan bare tage den ned. Jamen, vi kunne også gøre noget andet på et tidspunkt, hvis du har lyst. Vi kunne godt invitere dig til et forsøg, hvis det endelig var, hvor vi overvågede dig i et tidsrum. Længere tidsrum måske, så du spiste og drak. Ja da.
Okay. Det kan vi jo lige vende tilbage til, hvis det skulle blive aktuelt. Ja. Lad os lige vende tilbage til det med at behandle syge mennesker og det ansvar, du måtte have. Fordi Sundhedsstyrelsen har skrevet til dig. Ja da, det har I jo sørget for. Så det var rigtigt. Vi har bare oplyst dem om, om hvordan tingene lå, så de selv reagerede. Så det har vi ikke sørget for. Vi har nej. De har bedt dig om at dokumentere dine påstande. Hvordan går det med den dokumentation, og hvornår kan de forvente svar fra dig? Jamen nu, hvis du sidder med Sundhedsstyrelsens brev, det gør jeg. Fint, så ved du, hvornår der skal være svar inden. Ja. Fordi det står derinde. Ja. Og det får de. Ja. Kan du løfte sløret lidt på, hvordan det går med dokumentationen? Jamen, dokumentationen går fint nok. Så du regner med at kunne fuldt dokumentere før den 18. Jamen, nu er det jo ikke alt, der skal dokumenteres, fordi så må vi ændre noget i vores markedsføring. Ja. Fordi det er egentlig det hele går på, det er, at vores markedsføring måske er lidt for grov, eller den er et eller andet. Forklar mig det. Jamen, det er i hvert fald det, de skriver. Ja. Altså, at du lover for meget? Ja, efter hvad de synes. Ja. Kan du forstå, hvad de mener? Kan du forstå, på nogle punkter kan jeg da godt, men hvis det er, at man kommer med noget helt nyt, hvorfor skal jeg så holde det tilbage? Det kan jeg ikke lige helt se. Hvis folk kommer til dig og er syge, ja. Syge mennesker er ofte naturligt bange, nogle gange måske frustreret over, at det, de er blevet behandlet med, ikke virker. Man kan sige, at de er søgende, fordi at de har brug for det. De har brug for hjælp. Ja. Hvis man søger hjælp, så søger man det jo alle mulige steder. Ja. Har du ikke et særligt ansvar der? Jo, men nu skal du tænke på, at 98% af alle dem, der kommer her, det er skeptikere. Det er nogen, deres familie har slæbt med herhen. Så det er ikke dem selv. De bliver så bare overrasket, at vi så kan gøre så meget. Men du svarer udenom det, jeg spørger dig om. Jeg spørger, har du ikke et ansvar, når du behandler syge mennesker? Selvfølgelig har jeg det. Et særligt ansvar? Selvfølgelig. Er det så ansvarligt, at du råder en kvinde på 34 kilo, som er det rene skind og ben, til at fortsætte sin kur? Hun fortsætter sin kur. Hun kan ikke gøre andet end at gøre det, hun føler, hun skal gøre. Og hvis hun skal spise, så spiser hun. Og hvis hun føler, hun ikke skal spise, så skal hun lade være. Det er op til hende, hvad hun vil gøre. Men som jeg kunne forstå hende, der ser hun op til dig som en slags lærer eller leder. Hun lytter til dig. Hun lytter på dine ord. Er du det ansvar bevidst? Ja, 100%. Gør det så ikke indtryk på dig, når en 34-årig 34 kilo. Ja. Gør det ikke indtryk på dig, når en kvinde på 34 kilo kontakter dig og ikke ved om sin levende råd nærmest, ikke ved, hvad hun skal gøre? Gør det ikke indtryk? Selvfølgelig, og der hjælper jeg hende. Du hjælper hende? Ja da, okay. Selvfølgelig gør det. Du hjælper hende ved at sige, at hun skal fortsætte? Nej, det siger jeg da ikke. Det har jeg aldrig nogensinde sagt til hende. Nej. Hvad siger du så? Jeg siger, at hun skal jo gøre, hvad hun føler. Så hun skal jo gøre, hvis hun føler, at hun skal spise noget, så skal hun spise noget. Føler hun bliver syg af det, jamen så kunne det være, at hun skulle lade være med det. Hvis nu en mand var på vej ud over en skrænt, og han ikke havde set skrænten komme, og den skrænt ville medføre, det fald ville medføre hans død, og du vidste, at den skrænt lå forude, var det så dit ansvar at advare om skrænten? Nu kommer det aldrig på den måde. Det vil altid være sådan, at der kun er en lille bakke ned, og så bliver det værre og værre og værre, hvis det er, at man ikke ser det. Så der vil jeg hellere vende om, fordi nu vil du gøre mig til en eller anden, som i andres ører måske er meget, meget, meget kold. Så vil jeg vende om, så vil jeg fortælle dig en lille historie. Og det handler om, at hvis der er en dreng, der står ved en lysregulering, du står ved siden af, og du ser, han har øretelefoner på, og han sidder med sin mobil, eller står med sin mobil, så begynder han bare lige pludselig at gå. Du ser, der kommer en cyklist, gående eller kørende, så du hiver lige fat i ham og hiver ham ind på plads igen, og så siger han jo tak og alt muligt. 14 dage senere, der ser du ham igen, samme sted. Og nu gør han Gud hjælp med det samme, men nu er det en bil, der kommer, og du får revet fat i ham. Så går der 14 dage mere, men der står du der så ikke. Så går han over vejen. Der sker sgu det samme igen, men nu bliver han kørt over en lastbil. Det er så din skyld, at han bliver kørt over en lastbil, fordi han bare være kørt over en cykel. Det er sådan historien er. Det er en besynderlig historie, synes jeg, Kai. Ja. Jeg kan ikke rigtig se, hvad den har med at gøre med en kvinde, der vejer 34 kilo, og lægevidenskaben siger, kan omkomme af det, fordi at hun simpelthen vejer for lidt. Jeg talte med den her kvinde og prøvede at overbevise hende om, at hun skulle søge noget hjælp, så hun på en eller anden måde kunne få noget føde og begynde at spise igen.
Bagefter kontaktede hun dig, og nu vil hun ikke tale med os. Og det er jo absolut ikke, fordi jeg har sagt det. Det er fordi, hun ikke vil. Fordi... Men har du så ikke også en særlig magt over hende? Nå, men ved du hvad, hvis det er, at jeg prøver jo at hjælpe hende. Du prøver at hjælpe hende? Jamen, hun vejer nu 4 kilo mindre, hun var allerede for tynd, og du hjælper hende. Ja. Nogen vil sige, at du gør det modsatte. Nogen vil sige, at du kan blive hendes død. Ja da. Ved du hvad, det er jo, når de står og kigger. Men når hun siger til mig, Kai, det er jo lige det stik modsatte. Fordi hvis jeg ikke var gået til dig, så havde jeg været død. Hvad skal jeg tolke det som? Skal jeg tolke det som... Jeg synes, det er en tautologi. Jeg synes ikke, det giver mening. Jeg synes, det er... Nej, men det er jo trods alt hende, der siger det. Det er ikke andre. Men hvis nu denne kvinde på en eller anden måde er desperat og søgende og tror, at du har de vise sten, og sandheden er, at du ikke har det. Hvis hun nu... Jamen, vi kan jo altid sige hvis og hvis. Hvis hun nu føler, at hun er blevet reddet. Dengang hun vejede 38 kilo, der var hun jo heller ikke ret stor. Nej. Og der havde hun det måske rigtig dårligt. Hun følte måske, at hun havde det ene fod i graven. Og så gør vi noget. Hvad var det, noget, gjorde? Jamen, så gik hun jo på vores kursus. Hun holdt op med at spise. Hun var 38 kilo og holdt op med at spise. Ja, det var fantastisk. Hun kunne tage 4 kilo. Der er vel grænser for, hvor meget man kan tabe, når man er så lille. Selvfølgelig. Så du er fuldt tilfreds med behandlingen. 34 kilo, den er sådan, den skal være. Nej, fordi hun har jo... Ingen grund til at gøre noget ved det her. Hun har jo... Lad bare hende ligge der på sengen på sine 34 kilo. Bare køre på. Ikke? Altså, du kører hele tiden på det og det. Altså, jeg har talt med kvinden. Jeg er personlig og ikke journalistisk. Jeg er personligt opdaget over det. Jeg er bekymret for kvinden, for sådan det. Jamen, det er da også okay. Og det er dig, hun taler med. Og du har ikke åbenbart haft lyst til at få hende til at søge anden hjælp, fordi man må sige, at den kur, hun har fået dig, måske ikke fik hende til at tage på. Det kan vi godt blive enige om. Det kan vi godt blive enige om det, ikke? Det jeg siger til hende, hvis hun føler, at hun skal gå til en læge, så skal hun selvfølgelig gå til en læge. Du kan også sige noget andet og sige, prøv at høre, vi har prøvet det her. Den duede mig ikke. Jeg vil rigtig gerne have Nej, fordi det er ikke et spørgsmål om det ikke dur. Altså, du vil jo gerne have manet det her i jorden. Nu skal du prøve at tænke på, hvis det her nu er svar på menneskehedens overlevelse, fordi at vores madproduktionsvirksomhed i hele verden, den er ved at gå helt amok. Hvis det her, det kan redde det hele, så er du med til at få det hele sat i graven. Men hvad nu, hvis det ikke er svaret på hendes problem? Hvad nu, hvis det kan koste hende livet? Er det så ikke også værd at tage med i billedet, Kai? Eller er det den store menneske, vi skal tænke på her? Jamen, hvis hun synes, at det hjælper hende, så skal hun jo gøre det. Også selvom hun dør af det? Ja, hvis det er hendes valg, selvfølgelig. Og også selvom hun har særlig tiltro til dig og mener, at det er dig, der er hendes guru, hendes lærermester, dig, hun vil høre på, hvad du siger. Var det så ikke det rigtige at sige, kom med mig ned på grillbaren hernede, så spiser vi en hotdog og tager et lille glas rødvin sammen? Jamen, det er jo hun åbenbart ikke til. Ja. Altså, måske er hun så langt ude nu, så hun ikke kan holde det i sig. Det kan jo godt ske, når man nu skal vi ikke gå ind og snakke om, hvad det er, hun fejler, og hvad sygdom hun har haft. Fordi det kommer ikke det her til. Det gør det bestemt ikke. Men det kommer det ved, at jeg har talt med dem, vi begge to kender den her kvinde. Og det var den selv samme kvinde, der sagde, hvor jeg sagde, hvad vil kunne få dig til at ændre mening om Kai Hougaard? Ja. Så sagde hun, hvis han sidder og drikker rødvin og spiser bøffer, så vil jeg godt nok blive skuffet. Og det gør du, Kai. Nej, jeg spiser ikke bøffer. Du har lige sagt til mig, at så spiser du hotdog. Jeg er ikke sikker på, om det bliver, men hvis hun sidder og spiser hotdog og drikker rødvin. Man skal jo gøre det, som man har lyst til. Så imens hun ligger på solesengen og vejer 34 kilo, så får du da deres rødvin og hotdog. Måske. Ja. Ikke? Det kunne hun jo også, hvis hun ville. Det kan ende helt galt, det her jo. Det ved vi. Du ved godt, hvem Margrethe er. Gør du ikke? Nej. Du har aldrig hørt om Margrethe? Jo, hende, som vi taler om, det var en af hendes veninder, tror jeg nok. Så du kender godt Margrethe? Nej, jeg kender hende ikke. Ej, men du ved godt, hvem hun er? Korrekt. Jeg har fået at vide, hvem hun er. Du har aldrig haft noget at gøre med Margrethe? Nej. Du har aldrig set Margrethe? Måske til et foredrag. Måske. Margrethe er jo desværre død. Hun fulgte præcis de her principper. Jamen, det er ikke noget med et princip. Hvis hun ikke har været på kursus her, så kan du ikke gøre det. Så hvis ikke hun har talt med dig,
Nej, så kan man ikke ikke gøre talt. Nej. Hvad så? Det skal jeg forstå. Hvis jeg ikke har initieret hende, så kan hun ikke. Så det er dig, der har særlige magiske kræfter? Jeg har ikke magiske kræfter. Hvordan skal jeg selv også forstå, at du skal initiere hende? Hvis hun følger principperne, så er det vel værd? Nej. Det forstår jeg ikke. Så kan man tage den her bog, Ja. og så er det nogle principper, han har kørt efter. Mm-hmm. Det er noget helt andet. Men du skal forklare mig, hvad din rolle er i det. Er du en gud? Er du en guru? Er du en troldmand? Nej, det er jeg ikke. Altså, det er jo bare mig, og jeg kan bare nogle specielle ting. Men den du åbenbart ikke. Grunden til, at Marguerite døde, var måske, fordi hun ikke gik gennem dig. Ja, hvis hun bare stopper med at spise, ja, så dør du da. Men hun fulgte, Hvad fulgte hun? hun fulgte principper om at leve af lys, og vi ved også, at vi ved, som du der siger, er jo teknikker. Ja. Der er jo teknikker, hvor man skal gå ud og kigge på solen og tage solen ind. Der er jo teknikker for alt muligt. Så hvis det er de principper, du taler om, fordi det andet her er ikke princip. Det andet her, det er menneskelig udvikling, så det har ikke noget med et princip at gøre. hun har levet af lysenergi på samme måde, som du underviser. Nej. Hvad er forskellen? Det er, at jeg lever ikke af lysenergi, jeg lever af universel energi. Universel energi. Og Lad os kalde det, hvad det er. Ja. Det skal ikke skille os ad, Kaj. Nej, men der er stor forskel. Ja. Og det, jeg behøver ikke at koncentrere mig om det, fordi det kommer bare automatisk ind i min krop. Det gjorde det jo så ikke ved hende. Du må forklare mig, hvad din rolle er, for jeg er ikke helt sikker stadigvæk. Man kan kun gøre det her, hvis du har initieret folk. Ja. Hvad er det for en kraft, du har, som gør, at du kan... Jeg har måske en anden energetisk forståelse til, hvordan kroppen den virker energetisk. Og der har vi jo et energetisk legeme indeni. Det kan man jo se, hvis der er noget, der hedder Kilian. Hvis man tager et Kilian-fotografi, og hvis jeg nu bruger man ikke at skære en finger af, men man kunne tage et blad, og så kunne man tage et billede, et blad fra et træ, altså et levende væsen. Så kunne man tage et billede af det blad, så kommer der et omrids af energien. Tager du så bladet og hiver halvt over og lægger ned igen og tager et fotografi igen, så er der stadigvæk hele billedet. Så det energetiske er der stadigvæk. Men jeg forstår ikke, hvad det har at gøre med din særlige kraft i forhold til... Det har meget med det at gøre. Men jeg vil bare have slået fast, at det er din særlige medvirken, der gør folk i stand til at gennemføre ting. Er det korrekt? Til at gennemføre det her, ja. Hvis det er tilfældet, så har du vel også ansvar for dem, du er med til at give den mulighed. Jo, men... Så det vil sige, at den dame, der nu vejer 34 kilo, og som har fulgt dine principper, har du ansvar for. Hun følger ikke mine principper, fordi jeg har ingen principper. Som følger dine råd. Ja. Du har selv sagt, at du havde ansvar for folk, der havde været igennem din. Ja, det har jeg sgu også. Så hendes ved og vel er også noget, du skal kære om. Men og du har lige sagt til mig, at hvis hun vælger den vej, og hun dør, så er det jo det her. Ja, men hun lytter jo til dig, Kaj. Det er jo her, problemet opstår. Nej, problemet ligger i, at du er hendes lærermester, og hun gør, hvad du synes er det rigtige. Prøv at høre. Når jeg siger det til hende, så siger jeg, du skal gøre lige nøjagtigt det, du føler, du skal gøre. Du skal ikke gøre det, jeg siger. Det siger jeg til hende. Men når jeg taler med hende, så siger hun, at det må jeg hellere tale med Kaj om, før jeg gør noget andet. Og efter hun taler med Kaj, så lader hun være med at gå til en læge og få en third opinion. Jamen, det har jeg ikke bestemt. Overhovedet ikke. Det går aldrig nogensinde drømme om. Men du anerkender, at du har et særligt ansvar over for denne kvinde. Og over for andre, som du behandler. Det har jeg da for alle dem, jeg behandler. Og hvis hun skulle ende med at omkomme som følge af det her, så er det også dit ansvar. Det kommer an på, om det er hende, der vælger det. Det er jo ikke mig, der siger, det er jo ikke mig, der skubber hende i graven. Overhovedet ikke. Det har jeg jo ikke noget ansvar for. Alle dem, der går igennem mit kursus, dem kan jeg jo ikke have ansvar for, hvad de gør. Overhovedet ikke. Det kan jeg jo ikke. Hvordan skulle jeg kunne det? Fordi du rådgiver dem, og fordi de følger, hvad du siger. Ja, men jeg kan jo ikke have alle deres liv på mine skuldre. Overhovedet ikke. Fordi jeg står ikke som nogen guru. Jeg gør det simpelthen så simpelt. De er mere, end jeg er. Sådan tror jeg ikke, de ser det. Nej, men så skal de jo lytte på, hvad det er, jeg siger til dem, og det siger jeg hver eneste gang, jeg taler med dem. Var det rigtigt at gøre så ikke? Og se at komme over til der, hvor den her kvinde bor, få fat i hende, få hende med til en læge, få sørget for, at hun kommer igennem et program, så hun kan leve mange år endnu. Jamen, det er jo hende, der skal bestemme det, det er ikke mig. Men hun lytter jo til dig, hun er inde i dit program. Du har selv sagt, at du har initieret hende, du har gjort det klart for hende, at det er en irreversibel situation, hun er i. Det kan ikke laves om. Det kan det have. Hun er i dine hænder, Kaj Hårdrup, og hun vejer 34 kilo. Ja.
Og det er du som set ligeglad med? Nej, det er jeg absolut ikke. Det vil ikke sådan, du har tænkt dig at gøre noget ved det. Ved du hvad, jeg bruger rigtig meget tid på alle de klienter, som vi har. Også selvom de ikke er her. Har folk som dig et særligt ansvar for folk, når det går galt? Ikke hvis de tager deres egen beslutning. Men hvis det var derpå for dem ud i den beslutning, så er det noget helt andet. Men det gør jeg ikke. Du fortæller jo selv, at det kun kan lade sig gøre, hvis man kommer til dig, bliver initieret af dig, følger dine principper, og alligevel... Nej, jeg vasker ikke. Så vasker du hen. Nej, og siger, det er ikke mit ansvar. Hvis der kunne gå noget galt, så er det ikke selv. Nej. Det gør du ikke. Hvis det er, at der går noget galt, så prøver jeg jo selvfølgelig at hjælpe dem så meget, som jeg kan. Men jeg vil aldrig nogen... Og præcis hvordan er det, du hjælper den her dame på 34 kilo? Jamen, det kan jeg jo gøre både ved at tale med hende og ved at give hende det, der hedder en fjernhealing. Og indtil videre, så hun får det bedre. Indtil videre, der er hun gået fra 38 kilo til 34 kilo. Og, ja. Og, det er så over halvandet år. Og eksperimentet fortsætter. Nej, det er ikke et eksperiment. Hvad er det så? Jamen, det er jo bare den daglige væren. Okay? Er du, Kai Hougaard, ikke en kvaksalver? Det er der måske nogen, der vil sige. Er du en charlatan? Nej, det er jeg absolut ikke. Er du en manipulator? Nej. Men der er mange af de elementer, som du selv sagde, nogen måske ville kunne sige, du var. Du har klart en manipulerende kraft, har du ikke det? Eller om det, folk kan, den energi, eller den hvad nu end du kan med folk, det tager folk jo til dig og lytter til dig, som var du en slags guru. Ja, men jeg gør det til noget andet. Fordi jeg beder folk om, at de skal tage ansvar for deres eget liv. Jeg kan selvfølgelig sagtens sige til dem og åbne deres horisont. Men jeg siger altid til dem, og det siger jeg hver eneste gang, jeg taler med dem. Og det siger jeg jo af en grund, og det er jo fordi, at de lytter jo til, hvad jeg siger, men de skal lytte til sig selv. Det er sig selv, de skal lytte til. De skal ikke lytte til mig. Alexander, jeg skal lige høre, hvad du har til. Det er fint. Er der noget, Kai, du føler, du gerne vil sige, før jeg slutter af, for det skal være fair? Ja. Jamen altså... Jeg kan ikke love, det bliver sendt, men altså... Jamen selvfølgelig, men selvfølgelig kan der være et eksempel, som du nu bringer på banen, kvinden, der ikke vejer ret meget. Der er jo så rigtig mange andre, der er vanvittigt lykkelige, fordi de har sluppet deres sygdomme. Men de bliver slet ikke bragt her. Og det synes jeg selvfølgelig, at det er betænkeligt. Det kan jo være, at de kan komme frem bagefter og fortælle os om deres positive forløb. Så er det jo bagefter. Ikke? Altså, så det er klart, at i et program som det her kigger vi kritisk på problemet. Ja, det er også fint. Det er ikke et program, hvor vi går ind og klapper folk på skulderen. Nej, men det er også det er okay, og det er jo selvfølgelig også derfor, at der er mange af de, fordi der er rigtig mange af de kursister, vi har, de vil jo rigtig gerne fortælle om det her. Og da man får at vide fra jer, jamen vi er i gang med at lave en dokumentarfilm eller et eller andet om det, jamen så spørger de mig, Kai, skal vi deltage i det? Hvad siger du til det? Så siger jeg ja. Det sagde du? Ja, det er sjovt, fordi der er ingen, der har ville deltage. Nej, men det er fordi, at de finder ud af, at det er kontant. Og hvad så? Jamen, hvis du har anbefalet dem at deltage? Ja. Men du kan godt få den tanke, at du har sagt, at det skal I ikke gøre. Nej, det er jeg sgu sagt, de skal gøre. Fordi at jeg er jo kun interesseret i at få det her udbredt. Kai, vil du vende på grillbaren og have en hotdog og en kakaomælk, eller måske et glas rødvin? Ellers tak. Kai Hougaard, tak for udstillingen. Ja, selv tak. Må jeg gerne sige noget? Ja. Jeg vil gerne høre, jeg måske kan spørge om... Det må du gerne sige før, hvis du der ikke næste gang. Ja, sorry. Bare lige i forhold til, om man har at sige til de pårørende. Ja, jeg tror, det er et enkelt spørgsmål med. Kai Hougaard, vi er blevet kontaktet af pårørende til folk, der eksperimenterer med at leve af lys, som er stærkt bekymret. Det kan jeg godt forstå. Hvad har du at sige til de pårørende? At de skal prøve at komme til vores temaaften og finde ud af, hvad det egentlig er, at det hele går ud på. I stedet for, at de føler, at al deres kontrol bliver fjernet fra dem. Fordi kontrollen fra de pårørende, jamen det er jo, at dem, der nu går de her kurser igennem, jamen de er fuldstændig bevidste om, hvad det er, de går i gang med. Og alle ved jo,
som du også siger, at man skal have noget at spise og noget at drikke. Uden mad og drikke, Ja, du er helten ikke. det er jo sådan, man siger, og det er jo det, folk er vokset op med. Sådan er det bare ikke mere. Så derfor så er de jo i 7 sind, og det kan jeg sagtens forstå. Flere af dem siger jo også, at de pårørende siger, at de folk, der eksperimenterer med at leve af lys, simpelthen ikke vil høre på. De vil ikke høre, når de siger, at vi er bekymrede for, at du vejer alt for lidt. Og at det er som om, at de er blevet helt fortryllet af den her idé. Har du ikke en fortryllende evne, en evne til at charmere folk og få dem ind under dine vinger og tro, at det her er vejen frem? Har du ikke? Nej, tværtimod. Altså, hvis folk de gerne vil have det, som du siger her, jamen så siger jeg, så går I bare et andet sted hen. Fordi at jeg er her ikke for pengenes skyld, men nu skal der nu i gang penge. Lad os lige få den med penge nu, vi havde. Ja, Fordi en del penge, du savner nogle af dine ydelser. Hvad er det sådan det basiske kursus af? Hvad er det nu, 1.000 kroner eller sådan noget? Og så hvis du skal have en stor pakke, så er det 30.000 kroner. Ja, det er så luksuspakken. Men den har vi ikke solgt. Men diabetespakken har vi solgt. Og det er en særlig pakke til det, også til diabetes 1-typer? Eller? Ja, og det er simpelthen fordi, de skal en afgiftning igennem, og det er et kursus, der var i et halvt år. Okay. Og vi lægger jo ufattelig mange timer i det, hvor folk får behandlinger, og de får alt muligt forskellige ting. Så selvfølgelig er det mange penge, og der er rigtig mange, der kommer og siger, jamen Kai, det er da vanvittigt dyrt. Så siger jeg, nej, det er ikke dyrt. Det er mange penge, og det kan jeg sagtens forstå. Men når der så er folk, der kommer til os og har været igennem kurset, og så siger, Kai, det er bare det bedste, jeg nogensinde har gjort, fordi nu bruger jeg bare 100 kroner eller 160 kroner på mad om måneden. Men ved du hvad, jeg har sparet de penge her i løbet af et halvt år. Så det kan godt betale sig, man bliver lidt tynd af det, men på sigt? Nej, ikke nødvendigvis tynd. Nej. Kai, du kan jo mange ting. Ja. Du er jo ikke bare, har ikke bare den her særlige evne til at åbne folks center i hovedet, som du siger. Du er også kampsportsekspert. Ja. Uddannet eller selvuddannet? Nej, jeg er også uddannet, ja. Og du er healer? Ja. Og du er hvad mere? Også akupunktør. Akupunktør? Ja. Og så har du så haft forskellige virksomheder før? Ja. Der har jeg haft computervirksomhed og lavet supercomputer og alt muligt, så jeg har været meget omkring. Du er en mand med mange jern i livet. Jamen det skal jeg også have, hvis det er, at jeg skal vejlede virksomhedsledere og alt sådan noget ned til skolebørn. Hvis jeg skal kunne vejlede alle, jamen, så bliver jeg også nødt til at have prøvet mange ting. Det har jeg så gjort. Jeg har det, jeg skal. Tak. Det er bare jo. Tak. Godt. Skal vi... Tak. Ja. Og tak igen, tak fordi du stillede op. Lige sådan for en undskyld vil jeg nemlig lov at sige fra alle dem, I har kontaktet, at de synes, det har været sådan en lidt... I har ikke været ubehagelige, men det har været sådan en lidt slæsk måde. Altså jeg har kun været ude hos en, der så er den dame. Og der var jeg bare, altså det kan jeg sgu, jeg var på ingen måde ubehagelig eller slæsk. Nej, men andre. Okay. Det skal jeg nok sige videre, hvis det er. Men altså, jeg synes nu, som vi plejer at gøre ting, som jeg kender mine journalister, så plejer jeg at lave professionelt arbejde. Men jeg skal nok tage det med. Ikke fordi, at der er mange, de vil ikke tage nej for et nej. Og man skal hive tingene ud. Ja, men man kan sige, det er jo svært nogle gange, når det er folk, hvor man tænker, man skal gå varsomt, fordi de måske er syge eller skrøbelige, eller hvad det er. Og der er det voldsomt at komme nogle gange udefra, som det er og kontant, og det kan det godt være, at der er blevet gået med listefødder. Hvis det bliver opfattet som svigt, så beklager vi, men jeg tror, at jeg er sikker på, at folk har gjort det professionelt sted. Ja. Jeg skal nok tage det. Men det er i hvert fald, hvad der er blevet oplyst. Det er godt. Tak for selv, tak.